Godmorgen. Så er det nu, ikke også, Sarah? Nu er det nu. Yeah. Nu er det nu. Agnes skal konfirmeres. I dag. Klokken 10. Ikke også? Yeah. Ja, det vil jeg så godt. Og vi er simpelthen... Vi er ved at være klar. Nu skal I bare se. I kommer med på rundtur. Ja, skal I se. Her i gang. Der har vi taget en hel masse. Ænder. Altså nogle... Og vi har puttet ænder i badet, ikke også? Det er Agnes, hun havde spillet lige 5 tons vasketøj med. Hvad er det her? Det er sådan nogle små bacon-omviklede finer. Nej, ikke finer. Dadler. Og så er der kyllingespydene. Så er der brød til suppen og til maden. Det er twisters. Det er de der twisters, som vi lavede. Ja, vi har 2. Men de skal lige tø op, det er derfor, det står der. Det er Bertram. Godmorgen, Bertram. Godmorgen. Skal vi se? Vi er lige på trapperne med, at der kommer en mand med nogle slush-ice og popcornmaskiner og sådan noget. Her står lille kage. Og se, der er Agnes fine æblekager, hun har lavet. Og nedenunder, så er der sådan nogle chokoladekager. Så er der vores andre kager. Så er der øl. Og så er der vores... lanterner, som vi skal have ud i aften. Og så er det fine spor, og balloner, og så er der lidt, der falder på gulvet. Men altså, damen elsker jo solsikker. Så jeg tror, hun blev lidt overrasket over, at vi har skiftet sådan fuldstændig farvetema. Ja, det var lidt sjovt. Så skal vi se, så nok jeg fjerner dem her. Nå, nu viser jeg lige rundt først. Den her dør, den skal også være åben. Så her der har vi tænkt os, at der laver vi alt det lune, og det kan sagtens stå der, imens vi spiser forretten. Så skal vi jo have sagt velkommen til gæsterne. Og så i stedet for en gæstebog, så har vi købt sådan et træ, hvor man kan sætte farve på fingrene. Og så kan man sætte sit fingeraftryk, og så kan hun hænge billedet op, når hun er færdig. Og så er det ligesom en gæstebog. Der er flag og halvblå himmel, og der er den kolde badebassin, der er røde løber, der er steder at lægge sit tøj. Det har regnet i nat. Vi skal have noget af det herfra. Og der kommer med diskokugler. Det er meget fint. Så har vi saunaen, og så kan I se mig i min nye kjole. Hej. Saunaen, den skal bare tændes op. Det tager cirka en time eller sådan noget. Vigtigt. Og så har vi verdens bedste ting her. Jeg er altså ret vild med det. Det bliver simpelthen nødt til at sige. Jeg skal lige have stigen op. Enderne er der. Det er de. Se. Må jeg se? Jeg kan ikke lige komme op her. Skal vi se. Høj, hvor er det damper. Kan vi se? Vi kan ikke se noget som helst. Damper. Ja. Det er dejligt. Det er varmt. Det er mega varmt. Så vi kan blive dårlige. Dårlige? Ja. Hvorfor skal vi blive dårlige? Hvorfor skal vi blive dårlige? Fordi det er for varmt. Nå, men så går man bare over i det kolde jo. Det bliver en god dag. Så. Se, så bygger jeg far lige lidt her, fordi at de der maskiner der, de er altså noget større, end vi lige vidste. Det må vi lige om lidt. Det er en slush-ice-maskine. Hold op, ja. Skal vi lige have en jordvindel sådan her? Hva? Skal vi lige have en jordvindel? Mini. Er der gang i bla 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 i maskineriet? Og det bliver rød og blå. Ja, det må du gerne. Og se, der er softice-maskinen her. Der er popcorn. Ej, det bliver godt. Ved I hvad, I to, I kan? Prøv at høre, små piger. I kan gå over i skuret derovre, og så kan I tage nogle af de sodavand og lægge op i det bad der. Ja.
Tag dem ud af poserne. Så er vi ved de sidste forberedelser. Havne skal lige have krøllet noget langt, smukt hår her. Lad os se. Glæder du dig, skal? Ja. Agnes har fået lagt fin makeup. Her kommer faren. Hun ser så smuk ud. Og han ser smuk ud. Skal du tisse? Ja. Må vi filme, mens du tisser? Må jeg gerne. Nej, nej, tak. Det gør det så også. Det gør det så også, ja. Alt er sjovt. Pisse godt. Det hele sejler bare. Røde løber, vand, alting. Det hele sejler. Hold kæft, for jeg bare hader lortevejr i Danmark, altså. Nu bliver jeg bare mega træt i masken. Der er ikke noget sejler derinde. Du er en stjerne. Og ser du dejligt ud? I lige måde. Tak. Skal vi ikke have et billede? Vi skal have en selfie. Hej, smukke. Hej. Hej. Ej, ser det godt ud? Det er jo nogle dejlige, smarte, diskrete sko, du har der. Dem lægger man ikke mærke til. Det gør man ikke. Det er jo... Det går bare, jeg forstår simpelthen bare ikke moden. Det bliver jeg nødt til at sige. Det ser fedt ud. Det ser så fedt ud. Ja. Nice sneaks, honey. Tak. Ja, nu filmer jeg altså lige den her sjove situation, hvor vi sidder her i familier. I familiegrupper rundt omkring. Og vi har lige stået og krammet alle sammen. Alle sammen har lige krammet, ikke? Men de tager meget hensyn, det er rigtig fint. Og den smukke konfirmand. Glæder du dig? Ja. Det vil jeg godt. Vær glad i håbet, udholdende i trængsel, vedholdende i bønnen. Værsgo. Den almægtige Gud og Herre Jesu Kristi Far, som i dåben har gjort dig til sit barn, han styrker dig i din tro og giver dig håb. Han velsigner og bevarer dig i sin kærlighed. Tillykke. Så er vi i gang med forretten, og det er dejligt vejr. Kan I nok høre? Sværsejsmaskinen virker ikke. Og det er sjaskregnet. Men gæsterne er helt vildt glade. Og det er god mad, ikke også? Den er bare dejlig. Så, det bliver godt. Den er mega lækker. Kære, søde Agnes. Verdens bedste Agnes. Det blev du, da du blev født. Og der overtog du førstepladsen fra en, som havde været verdens bedste Agnes i omkring 90 år. Min mormor. Nå, så er der børn. Og trykkede hende ned på andenpladsen. Du er verdens bedste Agnes. Det er der ingen tvivl om. Kæmpe stort tillykke med din konfirmation, som endelig lykkedes. Efter, ja, jeg tror det er blevet flyttet 6 gange på forskellige dage, forskellige tidspunkter på, ja. Og der har været 6 præster også, tror jeg, ind over konfirmationen. 4 præster og nogle vikarer og noget. Og hende, der konfirmerede dig, det har du faktisk ret nu sådan set. Du har været til konfirmandforberedelse hos, hvad? 4 forskellige præster? 3 forskellige præster, tror jeg. Og så var der generalprøve for 2 uger siden. Og du ikke var hjemme, fordi du startede på efterskolen. Der skulle din mor have været stand inden for dig, men
der kom noget i vejen. Vi skulle corona-tjekkes. Jeg tror lige, jeg ved ikke, om vi glemte det, eller hvad der skete. Nej, vi skulle corona-tjekkes. Skulle vi det? Ja. Vi kom i hvert fald ikke med til generalprøven. Så det er godt, vi kan køre den på rutinen i stedet for. Det var super godt, du kunne komme hjem og være med i dag på weekenden. Det var dejligt, du kom forbi. Vi havde været det samme uden dig. Det er jo ikke meget, vi ser til dig lige i denne tid, eftersom du startede på efterskole her efter sommerferien. Ja, det har så gjort, at Lidemark Taxa, der er krisetider i Lidemark Taxa. Der er ikke mange ture med jer, synes jeg. Jeg har forudset det næste år, det bliver skidt regnskab. Nu er det kun Bertsen, der ligger og kører lidt rundt med, men mangler alle dine ture til Karlslunde og Greve og Mosede Forrest og hvor det ellers plejer at blive kørt hen. Ja, du er kommet på efterskole, og du er savnet. Det kan jeg godt sige, som det er. Det kommer faktisk bag på mig. Ikke at du bliver savnet, men det kommer bag på mig, at jeg tager det på den måde, som jeg faktisk gør. Der er masser, der har sagt, at kollegaer og venner sådan siger, nyd det, du kommer på efterskole. Det er dejligt, så bliver det ro og fred hjemme i huset og sådan noget. Jeg tænkte, godt sgu nok. Jeg vil sige, allerede da vi afleverede dig ned om søndagen, det var sgu med, der må jeg bøje mig og sige, det var hårdt. Det var ikke, og det kom faktisk rigtig meget bag på mig, at det var, jeg tog det på den måde, fordi jeg tænkte, det kan jeg selvfølgelig have været væk et års tid. Det var et skoleår, der du kom hjem i weekenden, og herregud. Jeg synes, det var sgu hårdt, det ramte mig faktisk lidt. Jeg tænkte, jeg kunne ikke overskue et helt år, du skulle væk. Og nu går der 14 dage, hvor jeg ikke vil se dig overhovedet, fordi du ikke må komme hjem i weekenden. Og så jeg har det ikke på den måde, at dejligt, du er væk, så er der ro og fred. Sådan har jeg det slet ikke. Og jeg ved, jeg er ikke den eneste, der ikke har det sådan. Mor har det på samme måde. Mor har sagt det altid. Jeg frygter, når børnene flytter hjemmefra. Og tænker, ja, så bliver det lidt ro og fred. Det bliver dejligt. Okay. Det er det ikke. Det er ikke ro og fred. Det er slet ikke dejligt. Det er du helt sikkert. Vi savner dig så meget. Ikke kun mor og jeg, men også din søster savner dig. Ja. Det er slet ikke tvivl. Det hjælper selvfølgelig lidt på sagen, at vi ved, at du har det rigtig godt. Jeg kan mærke på dig, du er super glad for, hvor du er havnet henne nu. Det er rigtig, rigtig dejligt. Og det er vi super glade for, at vi har kunnet give dig den mulighed. På trods af, at den opstod sådan lidt i sidste sekund inden sommerferien. Hvor du pludselig fandt på, at det var det, der skulle ske. Og vi var sindssygt heldige at få en plads på Faxe Hus i Faxe Ladeplads. Ja, jeg så ved ikke, hvor du var havnet henne. Måske ikke lige her i nærheden, måske. Men, hvis du overhovedet kunne finde en efterskoleplads på så sent et tidspunkt. Ja, men da, og du selvfølgelig, det er selvfølgelig noget med sport, du er havnet i. Det er noget triathlon, du er havnet i nu, og det er der også på efterskolen på noget adventuresport linje. Du har været igennem mange forskellige sportsgrene efterhånden. Den er kæmpestor. Alt lige fra paddleboard til paddleboard er fedt. Paddleboard var ikke et hit. Det var ikke et hit. Så har du prøvet noget gymnastik og noget svømning samtidig med gymnastik. Begge dele udviklede sig i virkeligheden på den måde, at du skulle træffe et valg på et tidspunkt, om du ville satse på det ene eller det andet, fordi der var ikke tid til begge to. Svømning udviklede sig, der var flere træninger per uge, og det samme var gymnastikken også ved at gøre. Så på et tidspunkt sagde vi, nu Agnes, nu må du beslutte, om du vil gå til gymnastik eller du vil gå til svømning. Og så må du gøre det fuldt ud, du nu vælger. Det blev så svømningen, der har vandt på det tidspunkt. Det blev så sidenhen valgt fra efter nogle år, hvor du svømmede rigtig meget. Gik du lige et par måneder en år sommerferien og ikke rigtig vidste, hvad du skulle, og savnede helt vildt meget venskabet og træningen, tror jeg. Og havnede så med at prøve noget triathlon, som du er blevet glad for nu. Og holder du selvfølgelig lige pause det næste år på grund af efterskole, men jeg tror da på, at du har lyst og energi på at komme tilbage til næste år. Så ja, det håber vi i hvert fald. Men der er gang i dig. Og det er fedt, og du sætter gang i en masse ting, som man ikke bare lige ved første tanke tænker, at det er noget særligt, men og vi er måske også lidt nemme til at skrive med. Jeg tænker specielt på Gulle og Gustav, de to grisebasser, jeg har gået ind i haven i sommer. Det var en, sad vi så fjernsynet der, Agnes sad og kiggede på iPad og så et eller andet på DR. Så de søger familier til noget med nogle dyr i haven, skal ikke bare skrive til dem? Jo da, skriv til dem, vi ser hvad, det kommer ikke ned alligevel, det. Skriv det bare til dem. Dagen efter var der en mail fra nogle caster, at ring lige til os, når I har 5 minutter. Agnes, jeg synes, vi skal udbringe en skål for dig. Har alle noget at skåle med, eller skal vi have, serveret noget inden vi får dig? Tak for det.
Hvad er der sjovt dernede i enden, vi skal være med? Ja, det skal du. Nå. Mor, må jeg gerne gå i is? Nej, du må lige vente 2 sekunder. Vi skal lige skåle for Agnes. Det er med hele svineriet for en gang skyld. Agnes, længe leve. Hurra! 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 Skål og tillykke. Og så er der fri vej. Er det for varmt? Er det varmere end i går? Det er ligesom sådan noget opvaske. Det er lige så varmt, som når man skruer helt op for vandhanen og prøver at stille hænderne ind. Er der ænder? Ja. Er der doggies? Doggy! Det er sjovt, hva'? Det er så skægt, der er nogen, der har puttet ænder op i. Ja, man kan bare ikke bade i det. Ej, Bertram, I er simpelthen så sørte, mand. Prøv lige at se, så fik vi blå himmel. Hvad siger du, Agnes? Nej. Du kan komme ned i festivalen. Ja, du kan komme. Ja, hvis ikke hvis det er så varmt, så man ikke kan være der jo. Ja, ja. Bertram, løfter du Vera op, så hun kan se, skat? Bum. Ja. Altså, i går der var det næsten 50 grader. Det er for varmt, ikke? Det er, lige, det er lige noget farligt, det her. Ja, så fedt. Jeg elsker det. Altså, det er ikke lige frem, fordi det er perfekt dejligt vejr, men altså, når man er våd, så betyder det ikke skidt, at man er våd. Så er det jo sådan. Ja. De hygger. Prøv at se, hvordan det damper, mand. De hygger sig. Det er bare varmt. Vi er ved at gøre klar til kaffe. Og tro det eller hvad, det har bare lige været styrt regnvejr, tordenvejr, og nu skinner solen igen. Og så har vi på grill. Der har vi også kage. Der lige står og bliver lidt lune. Og Claus han er... Og der er bare børn, der bader alle vegne. Og jeg tror, jeg har Claus i køkkenet. Der er håndklæde. Jeg har Claus i køkkenet, som wow. Laver kaffe. Der er det kaffe. Nu tror jeg, jeg vil se kaffe. Ja. Hvad sker der derhjemme? Ej, hvor er det bare pathetic. Nu skal du se din søster komme og hoppe i. Ej. Fuck. Åh, hvor gør du ondt. Åh, jeg kan ikke mere. Ej, så skal I altså ikke gå i, hvis det er så varmt. Ej, fyret op igen. Hvad er der godt, hvad er der for noget kroppen, mand? Det er varmt, det er alt varmt. Ej, fyret op igen, eller hvad? Ja, den var under 40 grader, Bertram. Lad mig lige mærke den hånd. Åh, det ser lækkert ud, hva'? Ja. Mm. Ej, det ser godt ud. Det regner med popcorn. Ja, det er med. Men... Hov, skynd dig. De hopper ud. Vi skal bare lade være, skat. De hopper nej, ud. Nej, vi skulle bare lige se. Okay. Og se, der blev det fine, fine billede til Agnes her. Ja, det er ikke helt færdigt. Alle træerne der. Ja, Naomi. Nå, det er ikke fordi, det skal være sådan. Det er bare alle gæsterne, der skal sætte en plet, ikke også? Det skal Naomi også. Ja. Det skal Anne også. Mm? Ja, hej, Anne. Det har de andre har, gæster har sat en prik. Hvor er I dumme. Drengene de står bare og spilder dansk vand. Jeg skulle lige ud og filme sådan den lidt hyggelige del
af festen, og så er der bare... Danskvandfest. Det er ikke engang løgn. Ej, Dina er så skrunig! Det, der var pointen, at damen ville filme, det var de der flotte lysposer. Og nu skal I passe på rigtig, rigtig lys, ikke, drenge? Ja. Ej, hvor er det så tårlig, mand. Og Bertram, så tag lige at putte noget rigtig vand i, i stedet rigtig for. Rigtig vand i, er det ikke? Almindelig vand, uden dansk brus. Eller nej, uden brus hedder det bare. Altså, vi er sgu lidt udfordret med det vejr her.